Jeg er i gang med Vesterhavsvanter fra Petit Knit. Jeg har strikket min rib her, og den næste omgang jeg skal strikke, der skal jeg altså strikke min opslagskant sammen med maskerne på pinden heroppe. Jeg strikker på Magic Loop. Jeg har min omgangsstart her, så det vil sige, at de masker, der sidder på pinden nu, det er de næste, der skal strikkes. I den her video, der har jeg tænkt mig at vise dig alle de snydetricks, jeg selv vil benytte mig af, for at gøre det her så nemt som muligt, og for at sikre, at jeg får strikket det lige sammen. Normalt, når jeg skal samle op i sådan en opslagskant her, så i stedet for at samle en maske op ad gangen, så gør jeg det, at jeg finder en noget mindre pind, end den jeg strikker på, og så samler jeg dem alle sammen op, sådan så jeg er sikker på, at jeg ikke har misset nogen, inden jeg går i gang med at strikke det sammen. Der er vi lidt udfordret her, fordi at vi strikker på en pind 2,5, så jeg har i hvert fald ikke noget, der er meget mindre. Jeg har en pind 2, men jeg vil også godt kunne gøre det på en pind 2,5 på den måde, jeg har tænkt mig at gøre det her. Men først, så synes jeg lige, at vi skal kigge på denne her opslagskant her, for at se, hvad er det egentlig, vi skal samle op i. Så hvis vi lige kommer lidt tættere på her, så kan du se, at over min retmaske her, der sidder der, skal jeg lige have fat i den, sådan en her, og over min vrang sidder der en, og over min ret igen, over min vrang, og over min ret. Og det er altså dem, vi skal have fat i. Og normalt så vil jeg gå ind og samle hver eneste af dem op på min pind, men fordi jeg ikke har en pind, der er meget mindre, så snyder vi lige lidt her. Fordi det er så småt en pind, det er strikket på, så er der ikke nogen, der opdager, hvis vi kun samler hver anden op. Så det vil jeg vise, hvordan vi gør lige om lidt. En anden udfordring, vi har, det er, at det er ret småt, så det er sådan lidt besværligt at få samlet her oppe og strikke det sådan her. Så det første, jeg vil gøre, det er at vende det hele på vrangen. Så jeg trækker den simpelthen bare lige op her en gang. Så jeg har altså stadigvæk starten på min omgang her, siddende inde på pinden. Og så går jeg lige op her, og jeg har jo vrangsiden ud af nu, så jeg vender lige rundt her, så jeg kan se retsiden. Og så finder jeg min omgangsstart ved at finde garnenden her. Og den sidder i den sidste vrang på pinden. Så det her, det er altså min første ret, og det her, det er min sidste ret. Og det er den sidste, jeg gerne vil have fat i. Så finder jeg min ekstra rundpind her. Det kunne altså også godt være en strømpepind, hvis du ikke har en ekstra rundpind. Og så skal jeg have samlet de her lykker her fra opslaget op, og dem samler jeg op bagfra. Så jeg går altså ind her i den sidste retmaske. Og så springer jeg lykken over i min vrang. Det bliver simpelthen for stramt, når vi ikke har en pind, der er meget mindre. Så jeg tager den, der sidder over min ret igen. Måske. Sådan der. Og den, der sidder over min næste ret. Og sådan fortsætter jeg altså bare hele vejen rundt her. Nu er jeg næsten henne ved den sidste retmaske. Den ligger her. Samler lykken op over her. Sådan der. Og så vil jeg selvfølgelig lige tælle de her opsamlede masker, så jeg er sikker på, at jeg har det halve antal her af det antal, jeg har hernede. Og du kan også lige samle dem en gang her. Sådan der. Og tælle ud og sørge for, at du får fordelt dem ligeligt. Lav et loop. Og så sørge for, at der sidder lige mange på hver side. Men jeg sætter altså de sidste masker, jeg samlet op her, ind på pinden. Og så har jeg starten på min omgang hernede også. Så det hernede, det bukker jeg lige sådan op, sådan så at jeg kan få min pind op til de opsamlede masker heroppe. Sådan der. Nu har vi jo kun det halve antal her, så det jeg vil gøre, det er, at hver gang jeg har en retmaske her, så vil jeg strikke den sammen med en maske herommefra, og når jeg har en vrang, så vil jeg bare strikke den almindelig ret. Så nu sørger jeg lige for, at de her pinde, de sidder pænt ud for hinanden, og så får jeg fat i min strikkepind her, den som jeg har strikket ribben på, og
Så går jeg ind, skal jeg lige have fat i mit garn måske også, ikke? Så jeg kan strikke, sådan der. Så går jeg ind i en maske på pinden her, og i en af de opsamlede herom, og strikker dem ret sammen. Så jeg tager så begge masker af her. Sådan der. Så strikker jeg bare en ret her på den forreste pind. Og så strikker jeg 2 masker sammen igen. En fra hver pind. Sådan der. Og en ret i den forreste pind her. En maske fra forreste, en fra bagerste, ret sammen, og en maske fra den forreste her. Nu er jeg ved at være henne ved vejs ende. Jeg har lige kortet min tråd af her fra opslaget. Den putter jeg lige hjørnet i. Sådan der. Og fortsætter. Og den sidste maske her, så er det hele altså strikket sammen, og jeg har retsiden ud af. Og I kan se her, at fordi det er på pintonhalm, så gør det altså ingenting, at vi kun har taget hver anden maske. Nu vil jeg altså lige sætte en markør i den her side, fordi nu har jeg ikke en opslagstråd at orientere mig efter i forhold til, om jeg vil omgang start. Så jeg sætter lige en markør her, sådan så at jeg ved, at denne her side er min omgangsstart.